starte med at vise en lineær funktion, hvordan man regner den ud. Og her har vi forskriften dertil, som hedder y lige med a gange x plus b. Hvis vi siger, at y er prisen for at komme hjem med en taxa, ja, og prisen stiger med 5 kroner i minuttet. A er, hvor meget det stiger, x er minuttallet, og til sidst har vi startgebyret, som er 40 kroner. Ja. Hvis vi så siger, at det tager os et kvarter at komme hjem, hedder den y lige med 5 gange 15 minutter plus 40. Og hvis vi så trykker alt B, så har vi løsning på ligningen, hvilket vil sige, at det koster os 115 kroner at komme hjem. Derefter vil jeg vise en eksponentiel funktion, hvor forskriften er y lige med b gange a i x. Og hvis vi siger, at vi har en bil, som koster 250.000 og stiger med en rente på 2,5 om året, måden vi så finder ud af, hvor meget den stiger med, bruger vi fremskrivningsfaktoren, som er a. Fremskrivningsfaktoren ser således ud. Den hedder 1 plus r, som er rentes regning, hvilket er vores procentdel, som var 2,5 divideret med 100 i x. Og hvis vi så lige starter med at regne vores rentesregning ud for at have fremskrivningsfaktoren for at se, hvor meget den stiger med om året i kroner, når vi har den her 2,5%. Det vil så sige, at vi tager 1 plus 2,5 divideret med 100 og trykker alt B. Og så er det det, vi skriver som vores A. Så nu ser den sådan her ud. Y lige med 250.000 gange 1,025 i x. Og hvis vi så siger, at vi gerne vil have at vide, hvor lang tid, hvor meget den er steget på 5 år, så skriver vi bare 5 op i stedet for x og trykker alt B. Det vil så sige, at den er steget med 282 kroner og 85,8521 øre. Yes, det er mine 3 ligninger.